Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Jeg er reklame, mand. Ja, ja. Og jeg kan se, at det også er en sort slips, der er. Ej, nu skal vi... Er han reklame, mand? Er det ikke dig, der er reklame, mand? Han er i modebranchen. Han er modemand. Er det ikke dig, der er reklame, mand? Nu kører det hele rundt. Det er også for mig. Nå, han der. Nej, han er i modebranchen. Han er modemand. Og jeg er i reklamebranchen? Ja, det er. Okay. Det er jo Madden. Det er jo af Madden, så. Jamen altså, den eneste årsag til, at man skal se den grønne elevator, det er, at man skal altså lide. Man skal altså ind og have det lidt sjovt og slappe lidt af og tænke på, hvor skønt livet det kan være. Ikke? Og jeg synes, at den grønne elevator er meget, meget morsomt skrevet. Så jeg glæder mig sindssygt meget til, at den har premiere. Hvad? Jamen, det var rigtig meget. Det tager vi. Ja, fordi det er næsten ikke. Jeg har sgu ikke kigget så meget. Så skal det være. Når man selv kan vælge, ikke? Kan man jo ikke. Der var det ikke. Jeg glæder mig også rigtig meget, fordi at det er Tommy Kenter og Bodil Jørgensen, der skal spille de to roller, som Claus Ryskjær og jeg spillede i sin tid. Og jeg synes, det er nogle skønne skuespillere. Derudover så er der også Anne Eleonora Jørgensen, og der er Mathilde Nordholt, der er Peter Gansler, og der er Alexander Vilhjelm, så jeg tror, altså, jeg kan ikke forestille mig, at det bliver en skøn aften. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.